Jeg har tænkt mig, at vi lige fortælle jer lidt om Antje. Antje, hun startede for nogle år siden med at spille på klaver, og for godt 5 år siden, det er altså lige 5 år siden, der var Antje med for første gang ved en Tyroleraften, hvor hun havde en lille klaversolo. Men Antje, hun trodde ikke, at det var nok med at spille på klaver. Hun kunne godt tænke sig at beherske nogle flere instrumenter. Og som I har set nede i aften, så behersker hun jo forskellige. Blandt andet trombone, bariton, klaver og cello. Og Antje, hun er jo bare 15 år, så hun har jo sådan set ikke spillet i så mange år. Og 15 år, det blev hun altså i onsdags. Vi skal nu lade instrumenter her lidt ro, og så nu skal vi høre et sangkor i brumbasse. Og Vi skal nu høre en solo, og det er Janni, der vil spille omkring et flyvel.
Jenny, hun har nok godt nok ikke et flygel, men hun har altså et klaver, og det behersker hun fuldt ud lige så godt. Jeg kan også lige fortælle jer, at dem fra Brage, de er jo et år gammel, som er så for lidt siden. Og i den tid, der har de skam lavet en masse allerede. De har spillet til bryllupper, til fødselsdagsfeste, og plejehjem og til foreningsfeste. Ja, og de spiller til meget andet. Og de kører og lander rige rundt, for de er både Sønderborg, Als, og jeg ved ikke rigtig om det er her sammen. Og jeg ved, det er navn her fra Als. Men det er altså dem på den anden side af Songa. Det spiller de altså, og de spiller sågar helt op til Skærbæk. Så de er altså slemt i Vigø. Jeg vil sige, værsgo til. Vi er jo altså ved at forberede os over vores alderdom. Så vi har så småt spekuleret til vist. Ja, det er rigtigt. Det er vi. Vi har så småt spekuleret til, hvis det var en passende lejlighed at få, så vil vi altså sælge hus. Og hvis man skal sælge så et hus, vi har det altså ikke til salg endnu, men så er det jo en masse ting og sager, der er gennem hist og pist. Så en dag så sagde jeg til Lav, ved du hvad? Sagde jeg, for at det ikke skal gå som nede ved Jens Uffe, så tøs jeg, vi skal tage og få lavet rydt nu. Fordi, sagde jeg, det er så fuldt derude til det er helt forfærdeligt. Ole i orden, sagde han, det gør vi. Jeg fik du den vej, Jens Uffe? Jo, det er nu, ja. Det kan du tage op, Musik, det kan du se. Se, vi har nu ligesom lavet lidt vaskerispektakel. Vi har mange på fløjen med ruffelbræt nummer 1, det er forslag. Og vi har Pelle og saltdrums. Ja, se. Hvad så du for den nu? Så er vi Gita, han er jo stor bas, kontrabas. Ja, han har på Danfors. Det er specielt. Vivian, hun er kommet i Hjerteslag, det er jo således. Sådan nogenlunde. Antje, hun har fået et grylok. Og jeg har fået slanger og trav til når vi skal have det fyldt i safesporene i vaskemaskinen. Sådan det passer noget lige på for. Ja, sådan det der altså. Det er jo ligesom at lave nogle melodier. Og vi har selvfølgelig Jenny og klaver, som
Det kan få. Er du klar det hen nu, Margit? Jo, far. Nu. Ja, hvad er du drevet med? Ja, altså man siger små børn, små problemer. Store børn, store problemer. Og det passer så gerne, det passer så gerne. Ja. Ja. I said hello.